this Danish favorite made his glory debut way back in Glory One in Stockholm. Please welcome Mohamed Elmin. Ovation here in Copenhagen for the Great Dane. His style is very aggressive and likes to come forward. Som sagt, den her kamp, det er alt. Som jeg sagde sidst, at min far vil gerne se mig kæmpe i september måned. Og der snakker jeg med Hans, så vil jeg starte med at træne i december måned. Så blev han ramt af kræft i december-november, og så var han død den 17. januar. Og sidste år var til ham, fortsæt at vise mig, hvad du kan. Så den her gang der har sagt, at jeg vil gerne kæmpe og give alt, hvad jeg har til min far. Så hvis jeg taber, så er der en stor overvejelse, og jeg stopper. Så er det bare ren hobby. Den her kamp, det er den vigtigste for ham. Han skal vinde den her kamp og gerne på knockout og vise, at han er den rigtige mand at satse på i Glory. Så det er alt eller intet i den her kamp. Det er helt sikkert. Som sagt, ja, nu siger du selv, at hvis jeg vinder den kamp, så skal jeg kæmpe i en firmas-tournament for at kæmpe om VM. Og så langt vil jeg slet ikke tænke. Lige nu der tænker jeg kun omkring Simon, og for at møde ham, og når komme ud, slå ham ud og vinde den kamp. Efter jeg har vundet over Simon og knocket ham ud, så vil jeg gerne tænke, hvad der kommer efter. Jeg tager lige en uges ferie, og så efter den uge, så skal jeg nok vise mig igen i træningslokalet, og så træne rigtig hårdt. Men jeg skal lige have én træner gang. Jeg vil ikke tænke fremad meget langt. Lad mig tage én ting gang. Jeg ved ikke, hvad der kommer efter. Som sagt, hvorfor jeg kæmper det her sport? Jeg kæmper det her sport, fordi det var min fars skyld, da jeg var 11 år, da han fik mig til at starte til det. Og der startede jeg rigtig godt, og nu er han der ikke, så nu skal jeg bare vise jer, prøv at det var det, du gav mig, du får det også tilbage. Du valgte, at jeg skulle være en stor stjerne, så det skal jeg nok overbevise dig, at jeg kommer til at være en rigtig, rigtig stor stjerne. Min spil er ikke slut endnu, den er lige startet. Han kæmper med hjertet, han laver en masse spændende ting i ringen, og en virkelig aggressiv stil, går virkelig fremad. Og det er jo det, folk godt kan lide at se. Han er absolut ikke en, der står og venter, men vil virkelig gerne kæmpe. Så han er en værdig kæmper til Glory, bestemt. Fighting tonight out of Denmark, ladies and gentlemen, introducing Mohamed Desert Storm Elmin! Altså til dig, Simon, jeg håber virkelig, du er klar, fordi jeg er 100% klar. Jeg har trænet hårdt, ikke også? Den her gang, der har jeg trænet mere hårdere end nogensinde. Og jeg håber virkelig, du er klar, fordi jeg kommer til at knock dig så hårdt ud til dit ansigt. Du får bare den der. Glory 40 Copenhagen, featuring deadly Danish lightweights Mohamed Elmin and Niklas Larsen. Live from the Forum Copenhagen, Saturday, April 29th. Buy your tickets now at billetlund.dk.